som Ophelia, Ophelia. Han er kendt i hele landet for sine medrivende liveoptrædener. Også denne sommerdag formåede han at komme helt ud over scenekanten, selvom vejret ydede betragtelig modstand. Er I våde piger? Er I stive, drenge? Så kan det aldrig gå galt. Nu vil hun hjem, hjem, hjem til Silkeborg. Se koncert Lilholt i Lunden, Råt og Vådt på Spildansdagen på torsdag. Programmet vises i samarbejde med DK4-butikken.